det er Thomas. Du er den bedste. Yep. Kom så, okay. Der er 4, 6, der er 8 tog. Søde, seje, kvikke, kloge. Røde, grønne, brune, blå. De kan stoles på. Kom så, de er søde alle mand. De kører gennem by og land. Se, Stanley er den nye her. Men hvem er det, der kommer der, hva'? Thomas, du er den bedste. Du er den bedste. Til Thomas, du er den bedste. Thomas, han er sød og rar. Her er vennerne, han har. James og Percy tøffer der. Og Emily, hun kan meget mere. Henry, Edward, sikkert par. Toby, han er lidt bizarre. Gordon kører tungt afsted. Men vennerne, de er altid med. Kom så! Thomas er min favorit. Skinner som en stjernebil. Nødder men har det fint. Thomas, du er den bedste. Du er nummer 1, Thomas. Du er den bedste. Men glem nu ej, de er på vej. De små, men stærke og mægtig sej. Så Handel, Mac og Rusty der. Frygtløse Freddy, han lærer og lærer. Rhaenyra, Peter, Sam, hvem mere? Scallowy, Duncan, er der flere? Når Percival, han går i gang, så er der ingen tur for lang. Giv den op. Thomas er min favorit. Skinner som en stjernebil. Thomas, du er den bedste. du er den bedste, Thomas. Du er den bedste. Det er Thomas. Jeremy og Harold, Rocky, Harvey, Liv, Soldier, Mavis, Bertie, de kører stærkt afsted. Det er ikke kun motorer drevet af damp. For Jack og hans hold, de kører den stramt. Flytter sten og fylder lad. Læsser af, de er altid glade. Søg Topham, han holder styr på alle de maskiner, der skal ud og køre. Alting ruller på skinnerne nu. For hvem har vi forrest? Hvem tror du? Kom så!